Jeg vil gerne på ældresagens vegne, Skive, Spøtrup, Sundsøre, sige hjertelig velkommen her i dag til afsløringen, hvis man kan sige det, af vores tre rickshaws. Når vi har været i stand til at købe dem, så takket være donationer fra Spar Midt Vestfondene og fra Spar Vestfonden. Som jeg fortalte i indledningen, så skal vi i det her program beskrive Mølgaard Andersen, både den gamle og den unge, og tale med forskellige mennesker, der enten har kendt de to malere, eller måske har malerier af dem. Og vi starter med et familiemedlem, nemlig Ebba Elmqvist, som sidder her ved siden af mig, som er niece af Mølgaard Andersen. Og det vil så sige, at den gamle Mølgaard Andersen, Nikolaj, det er din farbror. Ja. Vi har jo sendt et prospekt ind om at komme her på politiskolen. Der har vi på ingen måde lagt begrænsning på, hvor mange samarbejdsmuligheder vi synes, der kunne være med kaserne. Tværtimod så har vi ridset alle de ting op, som vi synes, der netop kunne være naturlige, og som vi på en eller anden måde ser, at der kunne netop, som Christian siger, rigtig mange synergier her, der kunne blive ud af det. Så det er et samarbejde mellem Skive Kommune, det er et samarbejde mellem VIA University College, læreruddannelsen i Skive og Skive Kaserne, der gør, at det er et unikt område at kunne placere en politiskole. Så er det rigtigt, at i den position, hvor han kan sidde og kun nu trykker han igen med nummer 12 tøjeksperten. Det er 4XL, og det er nummer 12 tøjeksperten, som virker helt forrymning til at hente tøjeksperten, som driver afsted for fuldt nu. Kom så, det er 12 tøjeksperten. Det er dansk på vej hermod. I har været nummer slet. Hvor meget har han i 12 tøjeksperten? Han har vist nok. Flemming Jensen har knust dem med tøjeksperten. Det bliver dansk i har været nummer 1998, og han knuser dem fuldstændig helt og aldeles. Tøjeksperten helt over. Når 6,5, så er man 7, Silas. Går du i skole eller børn her? I vuggestue. Nu skal... Hvad sagde du? Skole! I kjole. Okay. Nu skal... Ah, i skole! Silas går i skole. Hvad klasse går du i, Silas? 0A.
0 dage om at finde din kæreste? Du har ikke nogen kæreste. Okay, du er ellers... Og I deler ud her i Søndercentret? Ja, og i Gågaden. Også i Gågaden, ja. Og det er mange timer i går. Vi går 3 timer. Hver lørdag og søndag. Det er lang tid. Det er 6 timer i hver weekend. Mm. Er I så ikke trætte, når I kommer hjem? Der er en lille arrangement her i dag med at, og i går og i dag med at tage ud med pølsevognen for at ja, skabe noget stemning. Ja. Og det er første år, ja. Det er første år, vi er her, ja. Vi fik en god idé sammen med han og Peter, som ejer stedet her, at det kunne være rigtig spændende. Og ja. Vi kunne se, om vi kunne lave et eller andet sammen. Og vi må jo bare sige, at folk er jo glade og tilfredse, når de kommer hertil. Ja. Får lidt ekstra med hjem, så det er rigtig godt. Så fandt I ud af, at det er jo ikke jeres café at sælge pølser. Jeg vil sige, det er ikke det, vi laver mandag til fredag. Så, nej. Men vi har muligheden for, vi har den her pølsevogn, som vi tager ud til, hvor der sker noget. Det kunne være på gader og stræder, det kunne være rundt omkring til grundejerforeninger eller arrangementer som det her.